Jespersen Tryk er Københavns største producent af kunstprint, også kendt som Chiclé-print. Chiclé-print er digitalt fremstillet litografi, produceret med miljøgodkendte vandbaserede farver. Vi forstår om nogen, at din kunst ikke er en almindelig tryksag, men en del af dig og din personlighed. Vi er nemlig selv kunstnere. Jespersen Tryk tager hånd om dit værk og tilbyder grafisk rådgivning fra start til slut. Vi kan hjælpe uanset om du kommer med værket under armen, en færdig trykfil, eller du har behov for affotografering. Vores specialister hjælper dig hele vejen igennem processen. Vi lagerfører 10 eksklusive papirkvaliteter med forskellige overflade og tykkelse, men vi kan også skaffe papir lige efter dit ønske. Vores udstyr er optimeret til Chiclé-produktion og sikrer optimal gengivelse af din kunst på vores store udvalg af papirkvaliteter. Vi printer i naturtro farver, som er langt højere kvalitet end traditionelt tryk. Det sikrer et slutprodukt af litografisk kvalitet, hvor resultatet er forbavsende tæt på originalværket. Samtidig er printene lysægte og holdbare i op til 100 år. Du kan afhente din færdige print hos os, men vi leverer også nationalt og internationalt og tilbyder lagerplads, hvor det er muligt at signere før afsendelse. Kom og besøg vores værksted i hjertet af København under Langebro, hvor du kan få prøveprint og priser på forskellige papirkvaliteter. Vi glæder os til at se dig og din kunst hos Jespersen Tryk.